Ja, vi skal finde den der. Vi ligger i loungen, vi er alle sammen låst fast til hinanden. Og sådan der. Jeg tænker, at bare fordi de andre er låst fast, så kan jeg vel godt ligge og pille lidt ved Sandra. Min hånd, den får jeg stille og roligt lige placeret på Sandras bryst. Det der, det er jo snyd. Kaspers hånd ligger og hviler på min bryst, hvilket ikke gør mig det store. Det er faktisk super hyggeligt. Kasper, han flytter rigtig meget med Sandra, da vi nu lå sammen. Så det er irriterende, men hvad er det? Vi kan lige lege SS eller AC. Kian, hvem vil du helst have sex med på hotellet? Sandra. Det vidste jeg godt. Det er så lidt mere akavet, at jeg ligger lige ved siden af, at jeg ikke kan slippe væk fra Kian. Og plus, at jeg ligger ved siden af Kasper. Så det er lidt akavet. Kasper? Ja, okay. S eller S. Så tager jeg det. Yes. Hvis du ikke måtte komme op i Sandra, hvor ville du så komme på hende hen? Jeg tror, jeg ville komme ud over Sandras flotte bryster. Det forstår jeg godt. Sandra, hvordan ville du have det, hvis Kasper kom over dine flotte bryster? Det måtte han gerne. Ej, hvor er du bare en fløde fyr. Jeg er så træt af den her lorteleg. Hvad magter jeg ikke det her? Jeg tror, det irriterer Kian ret voldsomt, at mig og Sandra, vi flytter lidt lige foran næsen for ham, og han så endda har lyst fast til at samtidig med.